I keep falling. I keep falling. I keep falling. I keep falling. Ja, ja. Det kan man da godt se. Er det flammerne? Bliver de så ikke meget høje, tænker jeg sådan? Altså, Det gør de sgu da også. Ej, det var godt se. Det er fordi, jeg kan jo ikke... Men den her, vi skal lave den på overhovedet. Skulle vi lave mønster på den her stand? Hvis vi skal lave en ensformel, den der vil være nemmere. den er nemmere, den er højere, ikke også? Jo. Det gør vi. Det gør vi. Take two. Ja. Jo, den er bedre, den der. Tror Og du, vi så kan... skulle du ikke, vi skal starte med lige at lave en midte? Jo, det var det. Hvis jeg nu først lige laver sådan nogle enkelt stående. Sådan noget. Lidt store aftegninger, ja, lige præcis. Ja, helt vejen rundt, ikke? Jo, så vil jeg så præcis... Bygge på dem bagefter, ja. Ja. Hvor langt ned kan vi tillade os at skære? Jeg tror, vi stopper den her omkring. Ja, for der skal jo være noget stabilitet i bunden også, ikke? Jo, lige præcis. Kan vi vide, hvor tungt det er, når den er tømt? For en mad, ja. Yes. Så er vi bare rundt, ikke? Ja. Så begynder jeg at gøre dem tykkere. Ja. Skal vi lave en indikator i bunden, en streg, tænker jeg til at starte med, så vi ved, hvor langt vi skal gå med flammerne, eller tager vi bare på det på slump bagefter? Skal vi ikke, fordi tror du ikke, det går? Altså, jeg skal bare ikke forlade dem for... De skal hverken være for tykke eller for tynde. Nej. Hvis jeg nu bare afslutter dem på den Så der bare sørge for, at måde. der også er rig med, gods imellem Ja, hver, ikke? jo. Så burde det gå. Det tror jeg også. De står vist inde på det andet bord. Godt så. Men jeg påtænker faktisk, om ikke man skal tage sådan i... altså, det tror jeg, man skal give sig selv lidt arbejdsplads ved at tage nogle bidder, ligesom du havde gjort den første trekant der, ikke? Jo. Det var det, jeg tænkte, så kunne man finjustere bagefter. Ja. Så bliver presset på knivbladet også noget mindre. Derned. Det er en tyk skal, sådan satan her, hva'?
simpelthen den mest søvndysten film. Græskerhoveder i græskerhoveder. Ellegræskerhoveder. Nu så jeg prøve at lave sådan En kniv igen, nogle render her. Ja, det overvejede jeg også godt. Og så vil jeg tage de render, der de skal skæres ud som fuldstændig. Og så se, om jeg kan få dem ind med hinanden. Sådan så, at de kommer til at lave sådan en. Ja, hvor mange vil du lave? Så bare 4 af dem. Ja. Og så skal de så vende. Yes. Udtørning af græskar. Det lød forkert. Lidt ikke så lækkert. Lige noget her, når man kan se skyen. Ja. Den har sådan en knop. Prøv lige at dreje rundt, så vi kan se ham med Crazy Jack der. Her er han Yes. inden han bliver skåret, og her er han i startfasen af at blive skåret. Jamen, det er meget udmærket. Altså jeg tænker, han bliver jo stadigvæk lyst op jo. Ja, hvis vi bare kan få et hul igennem, så der må jo på en eller anden måde gå. Hvis væggen kan blive tilpas tynd lige bagved omkring ham, så vil det stadig kunne ses igennem. Ja, lige præcis. Så, Det var det, jeg tænkte. så langt er vi. Det er der, vi er. Irenes harlekændemønster. Meget unikt. Ja, meget unikt. Der er i hvert fald ikke 2 firkanter, der er lige store. Det har jeg faktisk også pejlet rigtig meget efter. Ja. Jeg kan godt se. Ja, Jeg er virkelig glad for. ja. Det kan godt stå. Ja.